Nordhavnen er den tætte by. Det er et sted, hvor du skal forestille dig at bo lige midt i byen, men samtidig med en masse funktioner og tilbud, som du også kender det ud fra forstaden, fra villakvarterernes lys og luft. Du er ikke langt fra din bolig til din arbejdsplads, eller til stedet, hvor du handler, eller afleverer dine børn i børnehaven. Det er simpelthen et sted, hvor det er smart at opholde sig, fordi at du befinder dig lige midt imellem alle de mange bytilbud. Vi kunne godt tænke os at trække København helt her ud til vandkanten, ud til Øresund, og kombinere det med nogle af Nordhavnens strukturer, som siloerne, som pakhusene, som nogle af de her bomhuse, vi har herude, hvor du netop kan finde de sammenstillede, de intime og de nære bymiljøer, hvor nogle af de kvaliteter, som vi kender fra de indre bydele i København, kan findes. Nordhavnen har vi tænkt som en tæt bydel. En tæt bydel, fordi vi mener, at det er smart. Det er smart at bo i byen. Det er smart at spare tid i sin dagligdag. Og dermed også kunne spare lidt på nogle af de ting, som vi kan belaste miljøet med. Men det er samtidig også et sted, hvor du kan komme til vandet. Få et blik ud over de åbne vandrum. Men samtidig også et sted, hvor man kan finde mere intime byrum, gaderum, bypladser. Et sted, hvor man kan bo lige nøjagtigt midt i det hele, lige midt i København. Tæthed er som sådan ikke tænkt som nødvendigvis som noget, som er højt, som vi kender det måske fra andre store byer. Tæthed her på Nordhavnen er en udgave, som vi kender det fra København, altså fra den danske by. Men altså et sted, hvor du kan bo med de indre bys kvaliteter, hvor du har intime gaderum, hvor du kan bo ovenpå og ved siden af, og ind imellem dine naboer, kan man sige.